Arterie er, når blodet strømmer væk fra hjertet, altså fra pulsåren. Vener er de blodårer, der tilfører blodet til hjertet. Der er 2 hulvener. Den øvre hulvene er det fingertykke blodkar, der fører ind i hjertets højre forkam, og hvor i blod fra overkropens blodkarnet strømmer. Og den nedre hulvene fører blodet retur til hjertet fra underkroppen. Inde i lungen deler lungearterien sig i et meget finmasket kapillær, som er vævet ind overalt i lungevævet. Transport af ilt fra alveole til lungekapillær sker ved en proces, man kalder diffusion. Det venstre forkammer trækker sammen og presser det iltede blod ned i venstre hjerteforkammer, som derefter trykker blod ud gennem den store hovedpulsåre aorta. Arterioler er et tyndt lag glat muskulatur. Venepumpen presser blodet opad. Blodårer, som fører iltrigt blod, kaldes arterier, og årer, der fører iltfattigt blod, kaldes vener.